Lørdag var der sundhedsdag i Algade i Holbæk. Algade var spærret af og gjort til gågade i dagens anledning, og byens patientforeninger, sundhedsvirksomheder, kommunen og andre havde stillet boder op med alskens information om alt fra dårlig mave til organdonation, hørehandicap og fysisk træning. Region Sjælland var også til stede og præsenterede Holbæk sygehus. Der var også mulighed for at se ambulancer og få viden om hjertemassage, og politiet var til stede med budskabet om, at de skaber tryghed. Vejret viste sig fra sin allerbedste side, og det var nok medvirkende til, at mange lå vejen faldt forbi Algade denne lørdag.